Hej, velkommen alle sammen til vloggen. Jeg har bare ventet herhjemme hele dagen på en fucking park, mand. Som jeg skulle have både haft i går og haft i forgårs, og jeg ved ikke, hvornår fanden den burde komme, mand. Jeg håber bare, det her det kun er reklamer, fordi hvis den ligger et eller andet sædel med hej, vi har været forbi, men du var ikke hjemme, så er det fucking løgn, for jeg har været hjemme hele dagen. Det var heldigvis reklame det hele, men altså, jeg ved ikke. Den er blevet sendt her for, var det tirsdags blev den sendt, og jeg ved ikke om bare det er, fordi den er blevet sendt som B-post, eller fordi Post Danmark kommer rundt her op til jul. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare ikke noget værre, end at bare skulle være derhjemme, fordi jeg har ikke fået noget fra Post Danmark eller noget om, at hey, din pakke den er her i morgen eller noget. Der er ikke noget tracking eller noget. Så det er sådan, jeg kan bare stå og kugelure her. Jamen, så bruger jeg da bare hele min dag derhjemme og venter på, at pakken den kommer. Og så kommer den ikke engang sikkert. Det spilder mit liv. Det spilder liv og tid og vlog. Jamen, hvad fanden, jeg kunne have vlogget nu med alt muligt. Fedt. Nu er klokken 14:18. Jeg prøver lige at skrive til dem, der skulle sende det der. Hey, hvad fanden har I sendt det med brevdue, eller hvad? Jeg synes, det tager så fucking lang tid. Du har den nok på mandag. Fedt, mand! Ja, så har jeg bare brugt de sidste par dage på at sidde og kugelure her og vende på en pakke. Okay, det har jeg ikke, men i dag har jeg. Jeg tror, jeg vil tage til Nyborg nu. Jeg vil i hvert fald tage ind til Odense nu, fordi jeg skal fandme ned med ude herindefra, inden jeg går fuldstændig psykisk ned, mand! Okay, ro på. Jeg vil pakke mine ting, og så vil jeg komme ud af døren. Så er vi på vej ind mod byen. Jeg skal forbi. Jeg skal ind og købe noget kostyme. Altså bare noget tøj, jeg skal købe, som jeg skal bruge. Her i. Ikke den uge, vi kommer ind i nu her efter weekenden, men næste uge igen. Jo, er det ikke? Jo. Jo, men det er noget kostyme hver gang. Ja, det er bare nogle t-shirts og sådan noget. Så jeg tænker bare at gå i H&M og kigge, fordi de plejer tit at have sådan noget meget. Det skal være meget neutralt nemlig. Men det vil lige prøve at se, om jeg kan finde noget lignende det, de har sagt, jeg skulle prøve at købe. Så ja, det vil jeg ender, som jeg kan finde. Det må være nogen, der er. Jeg kan simpelthen ikke tro det mere. Der var en, der skrev, Kasper, hvorfor tager du dem ikke og ringer til dyreverdenen? Hvis der er nogen, der ejer dem, og de sagtens kan finde ud af at stå derinde, så kan jeg sgu da heller ikke gøre noget ved det. Det er fandme syret. Jeg opdagede lige, at bussen. Fuck, hvad er det den, der holder dernede? Fuck, kæft, hvor er det godt, den er 4 minutter forsinket, mand. Jeg opdagede lige, da jeg gik ud af døren, næsten, at at bussen den kommer om et minut. Tænker jeg, så går jeg stille og roligt. Tænker jeg, det kan sgu være, den er forsinket. Begynder jeg at løbe. Kan jeg se, den kommer der. Det er godt, I forsinket Fynbus. Så sådan en idiot som mig, jeg kan nå at komme med. Og der er lige sket en ændring i planen. Det var meningen, at når jeg kunne nå den bus der. Men så var lige to søde mennesker her, der spurgte, om jeg ville med. Hej! Jeg kender dem ikke, så jeg håber ikke, at jeg blev slået ihjel eller noget. Men de skulle alligevel ind til banegården, så kørte jeg med dem. Så kom man sgu da lige ind på banegården meget hurtigere end først nødvendigt. Omregnet. Først nødvendigt. Først omregnet. Hold da kæft. Nu skal vi, der er en H&M her i Nyborg, som jeg tænker at gå op til og købe det der tøj og det værk, jeg skulle kigge på. Lad os lige se, om de har det først. Men jeg har ikke så meget strøm på min mobil, og jeg skal lige kunne sende billeder af tøjet til en, så lige skal godkende det på en måde. Så jeg tænker lige at først lige hoppe op og få noget strøm på min mobil,
og alligevel lige lidt tid til, inden at de lukker. Hurt og Emmy. Jeg ved ikke, det er skide fugle, men det er det stork, der er deroppe. Jeg skulle nok have haft andet objektiv på, så jeg kunne zoome mere ind. Rigtig kåret. Det er nok ikke en stork. Det er nok en bredsværet musvane langeben. Så nu er jeg på vej ned til H&M. Lige for at se, om jeg kunne finde de her t-shirts der. Men hvis jeg ikke kan finde dem, så gør det ikke noget, fordi at jeg har ikke no trowel. Vi har not trowel. Would find them. Yes. Mission H&M mislykkes. De har simpelthen ikke de har ikke nok. Jeg skal bruge 7 t-shirts. Det har de ikke. Ikke i H&M. Så har man lige fået handlet provianter ind jo. Man skal jo ikke gå sukkerkold. Nu er det jo jul, så må man godt.